Skulle man, nu synger du så godt, ikke? Skulle man lave sådan en lille sådan en adlib? Jeg var til workshop i Ringsted. På vej derhen, der havde jeg det... Jeg havde sådan en sommerfugl i maven, og det var bare... Jeg glædede mig. Prøv at stoppe en gang. Det fungerer super, super godt. Den går måske en lille bitte smule for langsomt, men altså... Og jeg synes også, tonerten er rigtig god til dig. Min coach var Søren, og han var sød og sagde nogle gode ting. Starten på sangen. Der står du lige og venter lidt. Skulle man, nu synger du så godt, ikke? Skulle man lave sådan en lille sådan en adlib? En adlib? Det er sådan en ting, hvor man før sangen, men musikken den er begyndt. Sådan siger jeg et eller andet, som hey, eller jo, eller sådan noget. Yeah. Måske. Yeah. Ja, simpelthen. Og så starter den. Skal vi lige prøve det nogle gange? Bare du lige synger. Yeah. Oh, oh, oh. Ja, yeah. Når alt det bare bliver sort. Og det er den måde, du ligesom indtager scenen på, når sangen starter. Det betyder rigtig meget. Hvis du lige går lidt et skridt tilbage, så når sangen starter, så går du ligesom lidt frem til scenekanten her, og så siger du, oh, yeah! Jeg tror, at Søren han foreslog, at der skulle en adlib på min sang, fordi at så får man sådan lidt, så kan publikum måske sådan mærke på en måde, at... Nu starter sangen. Ja. Der er en ting også, som er rigtig, rigtig, rigtig vigtig. Du skal slet ikke begynde at lave noget danseshow eller noget. Du har så stærkt et udtryk i den måde, du ligesom er på, ikke? Du har så meget, du siger med dine øjne. På et tidspunkt stopper Søren, og så siger han noget om mine øjne. Og det er, at hvis jeg kigger et bestemt sted hen, så kan jeg få sådan en øjenkontakt med det punkt. Og det er vigtigt, at jeg kigger det samme sted, så. Prøv at se, om du kan holde fast i. Det vil jeg godt er rigtig svært i så lang tid. Og syng til den der plet ned på væggen, eller kamera, eller den person. Fordi du har sådan en stærk energi i, hvor du kigger hen. Jeg synes, min sang den kom til at lyde rigtig godt. Jeg tror, det bliver fedt at have øjenkontakt med alle dem i boksen i Herning.